Så kører vi. I dag skal jeg spille på noget wrist. Oh my god. Ej. Fuck. Hvorfor går jeg på det map? Ej, ved du hvad, det er også meget godt. Så kan I se det. Så kan I sgu se en af mine vilde maps. Hov. Nej. Hallo. Nej. Den vej. Læg. Der er lidt lag, men sådan er det. Min ven. Ej, det er så lang tid siden, jeg har spillet her. Så. Ja, men jeg skulle kigge på noget redstone. Og jeg vil bare lige lave en hurtig tutorial til, det ved jeg ikke, et eller andet show. Vi skal kigge lige ned. Det er sjovt. Det er altid sjovt. Noget redstone. Jeg kunne også se en anden video, vise hvordan jeg lavede den her. Oh, fuck Skype. Ja, well. Eller den her. Nethul. Men i dag skal jeg kigge på en T-flip-flop. Okay. Jeg synes, at vi skulle tage det. Altså det er bare, der skal være 2 mellem dem. Og så kan du lave et hul med redstone. Jeg laver den lidt hurtigere, fordi man altid kan spole og sådan noget på YouTube, ikke? Det gælder bare om at sætte redstone fejler. Og jeg behøver ikke at skrive sådan noget. Lave den lidt langsommere. Det er fordi, at jeg har jo også selv, eller jeg har selv lært, hvad fanden der ligger, den boller mig. Sådan der. Jeg har også selv lært at lave den, jo, så I kan også bare gå ind og kigge. Det hedder en T-flip-flop. Det er slogan, yeah. Så tyrer vi. Ja, det er bare sådan en lille. Det kan den ikke. Det kunne den sørme ikke. Hvad fanden? Du kan også bruge det til pistons. Ja. Du kan også lave 2 håndtag. Men det er også noget, du selv kan eksperimentere med. Så der også er et håndtag. Der. Så hvis du nu går her, og den er åben, eller den er lukket, ikke? Og så tænker jeg, skal jeg åbne den? Nej, hvad fanden, så skal jeg jo helt derom igen for. Nej, det skal jeg da ikke, fordi du kan bare lige gøre sådan. Og så går du videre, så er der ingen, der kan følge efter dig. Og omvendt selvfølgelig. Men så vil jeg også lige vise nogle andre ting. For eksempel mit kryds og bolle. Det er bare en lille prototype, ikke? Så der kun kan vise kryds.
Og igen, der er brugt T-flipflops. Flere T-flipflops. Det kræver en T-flipflop af hver du laver. Hvis du også skal lave cirkler, så kan det godt tage lidt tid og lidt. Men ja, det var egentlig hvad jeg havde for i dag. Ses.